Jeg leder efter en skov, den en sort stikker hånd ind igen siger. Jeg leder efter en skov, den står et træ, tanke op. Alle retninger er streget ud, og jeg aner strengt taget ikke, hvor jeg er, og du bliver du stadig hos hundene nu en aften eller senere, og det skyrende af mig, og jeg vågnede i morges med en lugt af skud. Løb! I husene, i huset, står en trone af selv. Hvordan overhovedet finde en udvej fra den her bygning, hvor alle vinduer brænder, og døren ligner en utopi? Hvad giver du fri til tilgivelse, måske?